When today, on behalf of Denmark, I signed the North Atlantic Treaty. Da Danmark i 1949 trådte ind i Atlantpagten, meldte landet samtidig kulør i den kolde krig mellem stormagterne. Danmark var en del af den vestlige forsvarsalliance. A cornerstone in the fundamental structure of general security. This is an airburst of a typical nuclear weapon, exploded at a height of about 2,000 feet. Frygten for en atomar konflikt mellem USA og Sovjetunionen fyldte den kollektive bevidsthed i 1950'erne. Rundt om i landets byer byggede man bunkere, der skulle beskytte befolkningen i tilfælde af krig. Senere i 60'erne og 70'erne protesterede græsrodsbevægelser mod atomkrig, og på Christiansborg gav den kolde krig anledning til store politiske slagsmål i 80'erne. Sådan er det blevet i dansk politik. Her på Kragsbjergvej 99 i Odense var forholdene klar til krigen. Odense Kommunes kommandocentral blev opført i 1954 og var en blandt over 100 kommunale kommandocentraler i Danmark under den kolde krig. Rosanna, vi står nu i en bunker i midten af Odense, der blev opført i 1953-54. Hvorfor blev den opført? Det blev den som led i etableringen af et civilforsvar og civilberedskab, som man oprettede for at passe på civilbefolkningen og også sikre samfundets overlevelse, hvis den kolde krig blev varm. Civilforsvaret i Eksby er hovedsageligt baseret på frivilligt mandskab, byens egne borgere, sådan som det er tilfældet i det øvrige Danmark. Man havde jo set i det 20. århundrede, hvordan at total krig i stigende grad gik ud over civile. Og nu kiggede man jo så ind i en fremtid, hvor den krig ikke bare ville blive totalt til 2. verdenskrig, men faktisk måske endda udkæmpet med atomvåben. Og man var især bange for, at det var byer, som var Warszawapagten, og det ville terrorbombe. Så derfor opførte man sådan i købsteder og større byer sådan nogle kommandocentraler som den her, hvor man så kunne samle redningsindsatsen og koordinere den hernedefra. Hjertet i Odense Kommandocentral var det her auditorielignende stabsrum. Herinde der ville borgmesteren og cheferne for vand- og energiforsyning, det lokale civilforsvar, politi osv., de ville samles herinde, og så på det her kort, der kunne de simpelthen følge indsatsen og udviklingen under en krise eller en krig. Så kunne de koordinere, hvor indsatsen skulle sættes ind, der hvor der var behov for den. Fra kommandocentralen forestår borgmesteren hjælpearbejdet, der i praksis ledes af den taktiske chef og cheferne for civilforsvarets forskellige tjenestegrene. Det kunne for eksempelvis være, at man skulle slukke nogle voldsomme ildebrande, man skulle redde mennesker ud af bygninger, der var sammenstyrtet, man skulle måle radioaktiv forurening. Det kunne også være, at der var blevet folk, der var blevet hjemløse efter et angreb, som så skulle indkvarteres og bespises. Så de her opgaver, dem varetog man hernede fra. Det var i øvrigt også for den her kommandocentral, at man afprøvede sirenerne. De skulle jo varsle folk om f.eks. et luftangreb eller radioaktivt nedfald. Og det er jo også de sirener, som at vi hører den første onsdag i maj hvert år, hvor de bliver testet med lyd på, for at lige se, om de stadigvæk virker. Hvor mange mand skulle der være hernede? Der kunne være en ca. 30-35 mand hernede. Og de kunne opholde sig i princippet 30 dage i fuldstændig isolation hernede. Der var egen vandforsyning og egen strømforsyning. Og man kunne også ventilere luften ren, hvis nu at der var blevet brugt atomare, biologiske eller kemiske våben. Fjernhjælp nødvendig. Til udrykningsstation 4. Og mens de vigtigste myndighedspersoner altså opholdt sig i kommandocentralen, skulle den almindelige befolkning på anden vis forsøge at overleve brintbomber op til 3.000 gange så kraftige som bomben over Hiroshima i 1945. Men til den almindelige befolkning, der havde man bygget en masse beskyttelsesrum. Man havde sådan en ret ambitiøs plan om, at der skulle være beskyttelsesrum til 125% af den danske befolkning. Det mål, det nåede man selvfølgelig aldrig, det var simpelthen alt for dyrt. Så var der også andre planer med evakuering osv. Og så videre. Og siden 1962, der udsendte statsministeriet den her meget omtalte pjæse, hvis krigen kommer, som indeholdt en række gode råd om, hvordan befolkningen kunne forberede sig på krigen. Og et af rådene, det var for eksempel, at man skulle sørge for at indrette et rum, ideelt set i en kælder, hvis man var så heldig at have sådan en, hvor man kunne være i sikkerhed, hvis der var radioaktiv forurening ude omkring. Der skulle man så sørge for at have mad og vand til de første 14 dage, man skulle have en forbindskasse, man skulle have et nødtoilet osv., så man simpelthen kunne klare sig i en periode hernede. Hvordan forberedte den almindelige befolkning sig ellers på krig? Jamen, en hel del forholdt sig formentlig ret passivt. Der var en Gallup-undersøgelse i 1962, der viste, at det var faktisk kun 66% af befolkningen, der havde læst pjæsen, hvis krigen kommer. Og der var faktisk en hel del af dem, som følte sig mere bange efter at have læst pjæsen, end de gjorde inden.
Så nogen forberedte sig ved at gå ind i civilforsvaret og forsøgte derigennem sådan at håndtere og gøre sig i stand til at klare den her kommende atomkrig. Men der var andre, der mente, at man skulle gå helt andre veje. Og i stedet for at forberede en krig, så skulle man forhindre den i at opstå i det hele taget. Og fra 1950'erne der opstod der i Danmark også internationalt en række fredsbevægelser, som mobiliserede specifikt på en protest mod atomvåben. Og den mest slagkraftige af dem, kampagne mod atomvåben, den kom til Danmark i omkring 1960. De var sådan meget kendt på at organisere protestmarcher, hvor man simpelthen marcherede hen mod en atombevæbnet base, og så afholdt en stor demonstration der for at markere modstand mod atomvåben. Den første den fandt sted i Danmark her i oktober 1960, som så gik fra Holbæk til København. Hvorfor var det lige netop Holbæk, man gik fra ved den her fredsmarch? Det gjorde den, fordi at der var placeret nogle Honest John-raketter i Holbæk, som i princippet kunne medføre atomvåben. Og den her marsch, der var, tallene svinger lidt i de historiske angivelser, men mellem 500 og 900 mennesker, da de begyndte deres protestmarsch. Men da de endte inde i København, så var der faktisk 5.000, der mødte op til demonstrationen. Og allerede året efter var man op på 25.000. Så det var altså en protest, som mobiliserede hastigt og fik en voksende tilslutning. Hvordan var forholdet så imellem civilforsvaret her i kommandocentralen og fredsbevægelserne udenfor? Jamen, det var tit ret anstrengt. Altså fredsbevægelserne, de anklagede civilforsvaret for at være uduelige og latterlige, naive, at de ikke ville kunne gøre noget som helst, hvis atomkrigen kom. Et redningsarbejde, der vil komme til at stå på i timer, måske dage. Derfor må mandskabet forplejes under arbejde. Det var sådan lidt den milde ende af kritikken. I en mere seriøs afdeling, så mente man også, at de bidrog til en militarisering i samfundet. At civilforsvaret var en humanitær organisation, de var ikke bevæbnet. Deres opgave var at beskytte befolkningen. Men alligevel mente man på venstrefløjen og i fredsbevægelserne, at det var en sådan slags militær i forklædning. Og at de faktisk risikerede at gøre atomkrigen mere sandsynlig. Fordi hver de her tiltag, der var med beskyttelsesrum og sirener osv., så kunne man risikere lidt befolkningen til at tro, at man faktisk kunne overleve en atomkrig, og dermed ville befolkningen blive villig til at risikere den, mente fredsbevægelserne altid. Så de mente altså, at civilforsvaret faktisk bidrog til at gøre krigen sandsynlig. Fra midten af 1960'erne blev forholdet mellem supermagterne bedre. I 1973 var der endda en næsten løsluppen stemning mellem generalsekretær Leonid Brezhnev og præsident Nixon ved topmødet i Washington. Afspændingen mellem supermagterne betød, at fredsbevægelsen i Danmark mistede momentum. Men i slutningen af 1979 blev NATO's beslutning om at opstille atombevæbnede mellemdistanceraketter i Vesteuropa som svar på Sovjetunionens opstilling af SS-20-raketter i Østeuropa startskud til en ny kold krig, og fredsbevægelserne, ja, de blev igen aktive. Og de mobiliserede især på spørgsmål omkring atomvåben. Sådan en gruppe som Nej til atomvåben var enormt aktiv og indflydelsesrig. Og det var især NATO's opstilling af mellemdistanceraketter, der vakte kritik, ikke bare i græsrodsbevægelserne på venstrefløjen, men faktisk også langt ind i Socialdemokratiet. Og det gjorde, at vi i 1980'erne fik et stort skisma omkring udenrigs- og sikkerhedspolitikken, som er blevet kaldt for fodnotepolitikken. Der skete nemlig det, at den borgerlige regering under Poul Schlüter, de kom i mindretal i udenrigs- og sikkerhedspolitikken, mens et alternativt flertal af det radikale Venstre, Socialdemokratiet og Venstrefløjen, de kunne tvinge regeringen til at føre en politik, der faktisk var den imod. Og det betød konkret at tage afstand fra en række NATO-politikker. Og de her særstandpunkter, de danske særstandpunkter, de blev så indført i NATO's kommuniké som fodnoter, og det er derfor, man kalder det for fodnotepolitikken. Men hvordan kunne der så opstå en situation, hvor det var landets opposition, der reelt førte udenrigspolitikken? Det er der flere forklaringer på. Interessen har primært samlet sig omkring Socialdemokratiets rolle, fordi Socialdemokratiet selv havde vedtaget dobbeltbeslutningen dengang. De var i regeringen med Anker Jørgensen som statsminister, og de havde siden 1949, da Danmark gik ind i NATO, så havde de sammen med Venstre og Konservative udgjort sådan en NATO-venlig majoritet og stået bag sikkerhedspolitikken. Men hvorfor ændrede de så mening? Dels så var der en skepsis i partiet over for den her stigende oprustning på kernevåbenområdet, som vi så i 80'erne. Blandt andet ført an af den amerikanske præsident Ronald Reagan. Og den her skepsis, den var meget markant hos personer som Anker Jørgensen, Lasse Butz, men især hos en ny generation af unge politikere, der er blevet valgt ind. Svend Auken, Ritt Bjerregaard og andre profiler her. Men der er også en indrigspolitisk forklaring. At Socialdemokratiet, de havde været i regering i store dele af det 20. århundrede, og meget tyder på, at de havde enormt svært ved at affinde sig med at være i opposition. Altså, der var en vis frustration over,
at Schlüter-regeringerne ikke bare var et kort intermezzo, men at de faktisk demonstrerede nogle rigtig gode økonomiske resultater, og de havde nogle enormt gode meningsmålinger, så der var også et element af indrigspolitisk chikane. Men man skal også huske på, at fodnotepolitikken, den kunne kun lade sig gøre, fordi at for det første regeringen ikke blev væltet, det ville de radikale ikke være med til, og for det andet fordi, at regeringen ikke selv drog den oplagte parlamentariske konsekvens af at blive nedstemt gentagne gange, nemlig at gå af. I 1988 forsøgte det alternative flertal at få vedtaget en dagsorden om, at amerikanske krigsskibe, der anløb danske havne, individuelt skulle kende og respektere forbuddet mod atomvåben på dansk territorium. Og det var fuldstændig uspiseligt for amerikanerne, fordi de havde en politik om ikke at ville hverken be eller afkræfte, hvor deres atomvåben rent konkret befandt sig. Og hvis den danske politik her den var kommet igennem, så ville den faktisk underminere eller i hvert fald stride imod den amerikanske politik om hverken bede eller afkræfte. Og det var jo de amerikanske atomvåben, der ligesom var hovedarsenalet i NATO, udgjorde afskrækkelsespolitikken. Så derfor ville de her fodnoter være meget svære at forene med et dansk NATO-medlemskab, når amerikanerne ikke kunne acceptere dem. Statsminister Poul Schlüter var oprevet. Sådan er det blevet i dansk politik. Og han endte med at udskrive valg. Uanset så blev resultatet af valget, der fandt sted i maj 88, at det radikale Venstre blev optaget i regeringen, i stedet for Centrumdemokraterne og Kristelig Folkeparti, og det betød jo så, at det radikale Venstre de blev forpligtet på udenrigs- og sikkerhedspolitikken, og dermed så også brød det alternative flertal. Og så er det jo allerede året efter det her valg, at Berlinmuren falder, og den kolde krig slutter. Det virker som en meget brat afslutning på en ellers enormt langvarig konflikt. Det går også stærkt, og man må i hvert fald også sige, at det kom jo bag på mange af de datidige aktører. Altså hernede i Odense Kommandocentral, der var man jo godt i gang med at udvide den og gøre den næsten dobbelt så stor. Og den udvidelse, den nåede man ikke i hus med, før den kolde krig faktisk var forbi, så det gik hurtigt. I bagklogskabens lys, der kan man jo sige, at da Gorbachev kommer til i 1985, der bliver det begyndelsen til enden. Det lykkedes ham på få år at skabe tillid til, at Sovjetunionen nu går ind for en ensidig nedrustning. En tillid, som præsident Reagan han faktisk tager imod, på trods af, at han tidligere har været meget konfrontatorisk koldkriger. Og det lykkedes at lave nogle ret vigtige nedrustningsaftaler mellem Sovjet og USA, som mindsker truslen fra kernevåben betydeligt. Og så er det, at Berlinmuren falder, de to Tyskland kan forenes, Warszawa-pakten går i opløsning, og Sovjetunionen imploderer i 1991, og så er den kolde krig forbi.